Ja. Okay, Anders, bare åben. Alright. Hvad? Starter med den her dodge cane. Ja. Fordi at... Jeg skal... Du ved, please don't leave my credit card information. Ja. Yeah. Efter alright, det så kan jeg jo ikke gøre de andre ting, fordi der skal vi jo bade. Whip! Du må gøre de andre ting først. Oh yes. Shit. Men vi starter jo ud med at skulle ud og bade. Damn son. Okay, open that shears. Ingen ud af vinduet. Kigger du ud af vinduet? Wow. Ja, jeg gør det. Det er jo ikke sikkert, at vi skal ud. Der var en pink, der gik forbi. Nå, no, nej. Hvis det ikke... Åh, man. Ja, men det skal du... Men jeg tror ikke, jeg har noget skin til den. Men prøv at tjekke. Jeg ved ikke, hvad det er. Nej, den er... Jeg tror, den er fin. Okay. Den er fin, Flo. Og Fabriksny, let's go! Åh, hvad? Fabriksny? Damn. Jeg elsker det her. Hvis jeg havde en PC, det er det samme, Andreas sagde sidst. Når han er i Italien, ikke? Danger Zone case. Okay. Den har nogle ret fede skins. Nå ja, hvor er det, du har de penge fra? Ja. Refunderet Dark Souls 3, little bitch. Yeah. Vil ikke klare det, man. Come on. Hvad med de? Vent, har du ikke den der? Ja. Har du ikke den her? Jo, jeg har den der. Det var den, jeg fik hen ved born Thomas. To clutch. Det var den, jeg fik hen ved Thomas, faktisk. Jeg købte den sgu da lige, gjorde jeg ikke? Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke. Prøv at tjekke, om du har lige så mange penge. Men hvad? Prøv lige at klikke igen. Okay. Nå, prøv at klikke på nøglen så. Jeg var lige ved at købe den to gange, bro. Åh, det ville have været nederen. Alright. Yes. Asimo. Spiller vi stadigvæk CS? Ja. Vi ser bare lige Anders åbne cases. Åh, GG. Så smad. Jeg kommer lige med, så vi kan spille alle sammen sammen. Ja. Ej, hvor træls. Men jeg tror, jeg ved ikke. Prøv at tjekke... Okay, den er også fabriksny. Den er kompenseret, GG. Men prøv lige at inspicere den. Og så hold musen det over... Det ligner det ikke rigtigt. Nej, hold musen over i'et dernede. Float. Ja, okay. Den ser ikke dårlig ud. Ikke, den er. Nej, det er det. Okay. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg har til den i forvejen. Ja, okay, det er ikke vigtigt. Sidste case. Alright. Og Prisma. Prisma case. Den har også nogle ret fede nogen. Og jeg er blevet invited. Ja, invited jer alle sammen. Jeg kan jo godt have den der M på det. M på det. What? M? Men er vi overhovedet venner? M på det. Det er den der nede. Jeg gad gerne have den. Åh ja, den også. Et skin til Desert Eagle. Ja, mit Desert Eagle skin. Det er bare det set, jeg fik. Åh. Jeg har vendt i lidt. Det er vigtigt. Åh, du fik... Oh my god, what? Hvad fik du? Han fik en stat track. Den er grim. Den er i hvert fald ikke factory new. Den er stat track, blot skin. Afbrød marken, GG. Nå, men det var nok... Jack Chuck factory new er det bedste. Ja, det var nok for den case unboxing. Ja, det var det.